Den pind hen. Jeg kan også lige hen. Den hænger bare ikke i den anden ende. Jeg er horisontal eller gelænder først. Jeg vil godt have gelænder først, men så har jeg stadig ikke mulighed for at lige dreje lidt. Det er sådan her. Så vil jeg godt have opgangen først.
Jeg dækker dem ikke op for at se, hvor jeg gør det. Jeg det er godt, det der. Jeg filmer under, så man ikke kan se det. Jeg ved ikke, hvordan man fylder enden med, inden for den. Ja. Hvor har vi det?